to kvinder i niqaben kommer til Christiansborg, hvor regeringens såkaldte tildækningsforbud, som blandt andet vil ramme burkaer, ventes at blive vedtaget under mødet Folketingssalen på Christiansborg i København, torsdag den 31. maj 2018. Foto, Mads Claus Rasmussen, Scanpix 2018. Foto, Mads Claus Rasmussen. Et flertal i Folketinget har torsdag vedtaget et tildækningsforbud, som reelt er et forbud mod at bære niqab eller burka. Forbuddet træder i kraft fra 1. august. Liberal Alliances folketingsmedlemmer, der ikke er ministre, stemte alle imod, undtagen Henrik Dahl. Mette Gjerskov stemte imod som den eneste fra Socialdemokratiet. 75 stemte for, og 30 stemte imod i det, der kaldes en clearing-aftale. Det er en aftale mellem partigrupperne, som gør det muligt for medlemmer at være fraværende fra afstemninger, uden at det får konsekvenser. Eva Kjer Hansen, V, ville oprindeligt stemme imod, men ombestemte sig, da hun trådte ind som minister for fiskeri, ligestilling og nordisk samarbejde. Undervejs i forhandlingerne droppede regeringen fængsel som straf for at overtræde forbuddet. I stedet skal man betale en bøde på 1.000 kroner ved overtrædelse første gang. Først fjerde gang og derover straffes overtrædere med en bøde på 10.000 kroner. Dansk Folkeparti fremlagde tidligere på ugen et ændringsforslag, som skulle sende gentagne overtrædere i fængsel. Det kunne der dog ikke findes flertal for, og Dansk Folkeparti stemte alligevel for det samlede forslag. Justitsminister Søren Pape Poulsen, K, har på forhånd sagt, at politiet ikke skal rige burka eller niqab af kvinder på gaden. De får en bøde, og så skal politiet ellers bede kvinderne om at gå hjem, har det lydt. Politiet modtager en udførlig instruks, som skal forklare, hvordan de skal håndtere forbuddet i praksis. Frankrig vedtog et burka- og niqab-forbud i 2011 og var frontløber i Europa. Der har siden været et par tilfælde, hvor burkaklædte kvinder har nægtet at vise deres ansigt, og det har skabt ballade. Det vil dog ikke blive tilfældet i Danmark, har justitsministeren forsikret. Skråstreg Ritzau skråstreg niqab, burka, hijab, sådan kender du forskel hijab, tørklæde, der dækker håret, men lader ansigtet være frit. Dette er den mest udbredte hovedbeklædning og kan bindes på mange måder. Niqab, tørklæde der kun viser øjnene. Der er to typer niqab. En halv niqab lader ud over øjnene et stykke af panden være udækket. En fuld niqab dækker hele ansigtet med undtagelse af øjnene. Den består typisk af et bånd, der bindes rundt om panden, samt et længere stykke stof, der dækker ansigt og hår, så kun en sprække til øjnene er fri. Burka, en ikke gennemsigtig altdækkende beklædningsgenstand båret af mange muslimske kvinder, hovedsageligt i Afghanistan. Den er en slags udvidet niqab, der ligeledes dækker øjnene, typisk med et lille netgardin. Kilde, religion.dk/ritzau/